Vi skal i gang med en kamp i weltervægt. Og vi venter på det blå ringhjørne, som gør sin entré her. Og det er Steffen Alexander Berg fra ORM MMA Academy i Norge, som er en klub, vi tidligere har set på MMA-relationen, men en kompetent klub med nogle dygtige folk deroppe. Vi skulle også haft en anden kæmper på deroppe i aften, som desværre blev skadet. Men nu er Steffen Alexander Berg her. Han har en kamp bagagen, har tabt den første kamp, men er altså klar til at komme her til Danmark og vise, at han altså stadigvæk er værdig i det MMA-galabur. Og vi har haft flere gode, sympatiske, spændende besøg fra norsk MMA. Og det er første gang, ikke fordi der er noget odiøst i det, ikke, men det er første gang, vi ser, eller jeg ser en kvinde, der ligesom clearer bokserne eller kæmperne og sætter dem i buret. Ja, mine damer og herrer, og vi skal selvfølgelig også have det røde ringhjørne heroppe i buret. Lad os få det røde ringhjørne heroppe. Og så skal vi også have en modstander naturligvis, så han kommer til at stå over i det røde ringhjørne. Ja, og der er vi altså på hjemmebane her i Aalborg. Det er Noah Kiel fra Aalborg Martial Arts, som er på vej i buret her. Så må ikke, der kommer en masse bifald. Ligesom hans modstander, som han er på vej op til, så kommer han altså også selv med en enkelt kamp bagagen. Og på samme måde et enkelt nederlag. Så det er altså to kæmpere, der begge to har noget at vinde i aften. Det er deres første sejr i dem med bur. Ja, en af dem forlader formentlig buret i aften med en sejr. Alle er clearet og klar. Mine damer og herrer, så er vi klar til kamp nummer 3. En kamp i amatørklassen i weltervægt. Og jeg beder jer om at byde velkommen til det blå ringhjørne fra Norge. Og ORM MMA Academy, giv en stor hånd til Steffen Alexander Berg. Og mine damer og herrer, i det røde ringhjørne skal vi have en lokale helte her fra Aalborg Martial Arts. Mine damer og herrer, giv en kæmpe stor hånd til Noah Kiel. Amatørkampe, 3 omgange, weltervægt. Værsgo. 3 omgange i weltervægt skal vi ud i. Der en lille smule højdeforskel, 4 cm. Det er ikke voldsomt meget, men alting tæller, når man er derinde, og hvis det er en lige og tæt kamp. Det gør det bestemt, og det kan have en lille fordel til Noah Kiel, hvis han formår at kunne det. Jeg fornemmer, at han har en lille smule rækkevidde på Steffen Alexander Berg, men lad os se, når kampen starter, om han kan udnytte den rækkevidde. Og her kunne vi godt se, sådan ved selvsyn, at der er en lille forskel. Lovkicks her er Noah Kiel fra start af, der altså også bliver krydset af sin norske modstander, som presser fremad, der søger Noah Kiel Finsen. Godt nette. Meget aktiv bevægelse på fødderne af Noah Kiel. Man kunne nærmest tro, at han måske har en lille smule karate baggrund. Jeg tror, at nordmanden har luret lidt, at Nora han tager sin parade, når han sparker. Ja. Fordi så krydser han ind over. Lige præcis. Godt dukket under her af Noah Kiel, der næsten bliver kastet af den norske kæmper. Som altså presser fremad og får connectet med et godt slag eller to. Så vil altså godt og vælte vinde på de første minutter her i første omgang. Frontspark her, Noah Kiel. Men ja, altså Noah Kiel har utrolig lav parade. De sidder nærmest helt nede på maven nu. Og det gør altså, at han er åben for den her overhand, som Steffen Alexander prøver på. Og bruger den altså til at skyde på dobbeltlæggen, hvor han altså får nedtagen nu her. Og tæt på at passere til
Sejkontrol nu kigger fat i hovedet, men jeg kan ikke rigtig se, om han har... Og han har godt valgt. Den sidder dybt, den her. Dyb, den der. Spørgsmålet er, om det kan gå hen og blive en submission her i første omgang med 1 minut tilbage. Ja, han klapper der, og han tager til Noah Kieler, som vinder på submission guillotine choke i første omgang på hjemmebane her i Aalborg. Godt arbejde af Noah Kieler. Den sad rigtig, rigtig dybt, den der. Det så også ud, som om Nordmanden på et tidspunkt. Han er ikke fat i det, men han har rigtig godt med og krydser et par gange. En rigtig, rigtig flot kamp, der tydeligt var, at han jo i starten lidt prøver at se, om han kan holde afstanden, men altså bliver hurtigt opmærksom på, at Nordmanden måske var bedre på distancen og får lukket den. Og til trods for, at han får taget Noah Kieler på gulvet, jamen så bliver han altså fanget i den der guillotine choke, og ja. Den sad fast. Så var den der, og så var sejren og Noah Kieler. Den sad rigtig godt fast, den der, og her ser vi den lige, her får vi den igen. Og det var virkelig, den sad virkelig dybt, som man ser. Og der bliver der klappet ud. Og så fik han altså sin første sejr. Nordmanden har stadigvæk sin til gode. Ja, damer og herrer. 2 minutter inden i første omgang blev kamp nummer 3 afgjort. Vi gjorde den submission i første omgang, som sagt, til vinder i det røde ring, Jørgen, damer og herrer, fra Aalborg Martial Arts, Noah Kieler! Noah Kieler! I en anden kamp i den MMA-bur, og en tredje kamp i den MMA-bur, sorry. Og vi er på hjemmebane her i Aalborg. Du startede en lille smule med at have lidt afstand. Prøv at se, om du kunne få din spark til at virke. Og da han så skød ind, sådan ned, så fanger du hovedet. Hvordan føles det at stå med submission-sejren på hjemmebane? Det føles mega fedt. Jeg elsker Aalborg. Aalborg Martial Arts. Og, jeg vil gerne sige stor respekt til min modstander, som kom helt fra Norge for at tage en sejr. Selvom jeg tog sejren i dag, så han er fandme sejr stadig. Kæmpe respekt til Noah Kieler med submission sejr i første omgang. Stort tillykke!